Hey dudes, det er Kamgina, og velkommen til muligvis det fedeste spil siden Lawn Mowing Simulator, nemlig Snowplow Simulator. Jeg håber, jeg stadig vil sidde for min og for min. Den er rigtig god. Jeg har ingen idé om, hvad vi gør lige nu. Der er ikke nogen tutorial, der er ikke no nothing. Jeg vil bare ud og skovle sne, også. Det er det, vi skal. Det her, det er vores map. Alle de hvide veje skal skovles, tror jeg. Jeg ved det ikke, men det tror jeg, der skal. Door to the private room. Hoppe, hoppe. Er det fordi, jeg gør det forkert? Det er fordi, jeg trykker E. Det skal jeg ikke. Social table, gå væk. Gør sådan der. Væk! Så er vi ude i sneen. Og hvordan kan jeg skovle sne for andre? Gå nu væk, hvis jeg ikke engang skovler sne for mig. Det her spil mangler virkelig mange tutorial. Det der pop-ups, der bare kommer op, det tæller ikke som tutorial. Okay, jeg skulle læse de der pop-ups, for nu ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan sikkert herind. Okay, hvis jeg trykker E før. Vi har en lille skål. Jeg har en tynd sweater på. Der er 5 grader i min lomme, eller? Jeg ved det ikke. Men nøglerne til bilen er åbenbart blevet væk. Hvilket selvfølgelig er fint nok. Jeg er også ligeglad. Information. All information. Gå nu væk. Yes. Så er vi i gang. E to see the equipment. Okay, hvordan equipper jeg the equipment? Det her sne skal ryddes. Okay, man kan selvfølgelig også rydde sneen ved bare at gå på den. Mailboxes. Gå nu væk. Helt seriøst, gå nu væk. Jeg tror, det vi skal, ikke? Vi skal købe vores første sneskål. Den koster $50. Og den er så in delivery. Den er på vej hertil. Hvordan skal jeg modtage den? Den kan ikke komme ind. Den dytter. Hvordan kommer nogen ind her overhovedet? Der bare har den. Det er jo et fængsel, det her. En gave. Hvad det kan være? Now we have a shower. You can shower snow with it. Sådan. Hvor gjorde han lige af det der? Går du ikke? Hvor blev sneen af? Okay, så jeg skal rydde hen til døren der. Fra den ene dør til den anden dør. Okay, we got this. We have got this, man. Så spillet går ud på at skovle sne, og så skal jeg tjene penge på at skovle sne for andre. Og så skal jeg unlock nyt udstyr og skovle meget mere sne, ikke også? Jeg skovler det forkerte sted lige nu. Det er jo genialt. Men prøv at se der. Og når jeg føler, at jeg har skovlet nok sne, så kan jeg trykke på enter. Og så, okay, vi har ikke skovlet nok sne nu. Fint nok, vi har åbenbart ikke skovlet nok sne nu. Men så trykker jeg på enter, som færdig. Lidt ligesom i House. Flipper. Bliver genialt. Det gælder om at skovle de store bunker væk først, så jeg kan afslutte det her job. Fordi jeg føler lidt, det er ikke så vigtigt, at jeg skovler mit eget sne. Det er vigtigt at skovle for nogen, som rent faktisk betaler mig for det. Der ligger 500 penge under sneen. Nu skovler jeg dem ikke bare væk her, vel? Someone lost money. Ja, hvem kan det være? Det er sgu da nok mig selv, men det er mig, der bor her. Ej, så fik vi 500 penge. Og reglen inden for sneskovlingsbranchen er ikke også den verden, jeg kan have reglen mig til. Hvis du finder ting som diamanter eller penge eller MacBook Pro eller sådan noget, så må du bare tage den. Ikke også? Så din. Føler lidt, vi er ved at være der spille nu. Det var bare at sige. 81%, det er ikke nok. Okay, fedt. Okay, så 86%, så kan man godt gøre det. Level complete Hub Garage Prologue. Okay, nu kan kunderne komme ind. Jeg gav mig selv 2 stjerner for mit eget arbejde. Det er mig, der er kunden her. Okay, jeg tjener 0 penge, men jeg fandt 500 kroner. Dem har vi. Nu kan vi købe en skraber. Spillet kom også op lige før, jeg sagde, at jeg var ved at fryse ihjel, så muligvis skal jeg også se, om jeg kan købe en sweater mere eller sådan noget. Vi kan købe hostesaft. Okay, så det her spil, der skal man også manage sin temperatur og alt muligt. Okay, den koster 160, kan vi sagtens købe den der. Buy the stuff, som bliver delivered by courier. Men hvordan får vi så nye jobs her? Okay, den kom bare der. Jeg håbede lidt på, at jeg kunne se ham, der kom med den. A scraper, so you push in front of you, has maximum load capacity. Så hvordan fungerer den her? Altså, nu skal jeg også skovle til bilerne, men den her fungerer hvordan? Nu skal man holde. Okay. Okay, så nu skal vi holde den nede. Okay, og hvad gør den så med sneen, sagde han. Den sagde et eller andet, der var dumt. Så der skal jeg sørge for at skovle et sted hen, hvor det ikke kommer til at være i vejen. Jeg ser det. Okay, fordi hvis først den er der, og så gerne vil flytte det. Det kan jeg ikke, altså jeg kan ikke. Okay, så har vi balladen, så har vi balladen. Okay, det er fint nok. Det kommer lige til at passe her. Jeg har aldrig set den sneskrabber her i virkeligheden. Det må jeg sige. Jeg er ikke sikker på, at sådan en der findes i virkeligheden. Meget mærkeligt. Okay, nej. Okay, jeg kan også bare slippe den, så. Okay, genial. Jeg styrer på den her nu. Calories. Når du arbejder, så skal du sørge for at spise noget mad også. Okay, men lige nu har jeg 5.000 kalorier i lommen. Min temperatur til gengæld er på vej ned. Hvordan får jeg med mere tøj på? Min temperatur er 37 grader. Det er fint. Okay, nu bliver det også nat. Kan det være et problem? Skal man stoppe med at skrulle sne om natten? Kan vi tænde for varmen? Er det varme herovre? Den ser varm ud i hvert fald. Er der noget lys end, man kan tænde eller sådan noget? First aid kit, det får jeg altså ikke brug for. Private room light. Jeg skal have office light. Okay, det blinker. Au. Vi har også udendørs lys. Okay, så kan vi arbejde om natten. Genialt, mand. Jeg synes, der var noget, der blinkede i sneen. Har der noget, der blinkede i sneen? Har nogen, der tabt noget igen? Nøglen til the private room. Okay, fedt. Du fandt endelig nøglen til det private rum. Spil jeg lige i gang med mere sne, så jeg må lige se, hvad der er inde i det hemmelige private rum bagefter. Jeg skovler lige mere sne. Jeg skovler sne hele natten. Jeg ligger. Jeg tror, vi er klar til at rydde det sidste. Ups. Sidste sneen. Okay, så der kan vi. Okay, finere. Rød. Okay, finere. Gør vi også sådan der. Okay, så jeg er nødt til at bruge sådan et mixer tools eller hvad, så hvis jeg gerne vil have det her væk. Kan jeg ikke skifte til den anden? Okay, så fordi den her, den skaber ikke snedriver. Den får det bare på magisk vis til at forsvinde sneen. Det er en skål med elvarme i, som lige smelter sneen samtidig. Men jeg tror nemlig, at vi er færdige med den her del nu. Og eftersom skærmen er ved at fryse til i alle sider, så tænker jeg, det er et tegn på. Jeg siger, det er også et survival-spil, der, ikke også? I ved, jeg elsker survival-spil på kanalen. Så det er lige mig, det her. Donna Reed.
Reno. Nice. Der er ikke nogen, der kommer og kører snerydning, hvis de kan se, at har jeg ryddet 710 kilo sne? Eller er det det, jeg vejer? Skal vi vist på mærken, mand. Okay, nu kan vi se, hvad der er i the private room. Det ryster helt. Garderobe. Så private room er garderoben. Artifact-sabel. Der kan jeg lægge ting, jeg finder. Der er mine nøgler. Der er nøglerne til bilen. Og det her, det er min historie. Fordi hvis du lever livet som snerydder 24-7, så kommer alle til at være interesseret i at høre din historie. De vil gerne, hvis du skriver en bog om dit liv, så vil alle folk læse den, fordi det er med spændende, ikke også? Så lige nu har vi denne her. Max temperature 15 grader minus. Okay, når det så er minus 26 grader, så er det problem, ikke også? Så kan jeg bestille noget nyt tøj, eller hvad sker der? Der kunne godt tænke mig at bestille noget nyt tøj, clothes. Yes. En let jakke. Jeg føler, at det er det, der jeg har brug for. Det der, eller som minimum det der. Men det kan vi ikke. Vi kan købe en let jakke, åbenbart. Jeg tror, vi har råd til den, ikke? Og vi har 940. Hvor kommer alle de penge fra? Vi kan ikke købe den næste her endnu. Okay. Objectives. Vi kører noget tøj. Vi kører den. Det går til minus 5 grader. Minus 5. Work you will find in the wardrobe. Okay, så nu skifter vi til den her. Har vi det så varmere nu? Lidt tvivl om, den falder eller stiger min varme. Bare sige. Okay, Mr. and Mrs. Smith. Det er der, hvor vi er her. Okay, så Mr. and Mrs. Smith skal have råd. Hvad? For 150 kroner? Goddammit, det er med ikke mange penge. Ej, så kan jeg så åbne her nu? Ja. Jeg er klar nu, mand. Lad os lige tænde varme ind i bilen. Åh, oh, yeah. Og så på et andet tidspunkt, så kan vi også købe en plov og sætte på denne her. Jeg har allerede glemt, hvor det var henne. Jeg skulle skære ryddet. Okay, der er rimelig glat. Okay. Okay, så det kan godt gå galt, det her, vil jeg bare lige sige. Også fordi, jeg ved ikke helt, hvor Mr. & Mrs. Smith bor. Det lyder sådan nogle legemordere. Har vi snitdæk på? Kan jeg komme ud igen? Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ud. Der. Hvor bor Mr. & Mrs. Smith? Skulle jeg følge, jeg set jo. Kan vi mappe den? Okay, vi kan mappe den. Så vi kører den forkerte vej, eller? Er vi det? Føler ikke, vi er. Traktor, Mr. & Mrs. Smith. Vi kører den forkerte vej. Hvem kommer og hjælper mig, hvis jeg sidder fast? X, ikke der. Jeg er ved at dø kul. What? Traktoren? Må jeg låne den her traktor, eller? Nice. Hvordan virker den? Ja. Jeg kan slet ikke køre. Lad os lige se. Hvor skal vi rydde hen her? Har vi overhovedet noget job her? Jeg er lidt i tvivl. Okay, så vi skal rydde det her hele vejen rundt. Okay, kan du det? Det ville være fantastisk, hvis du kunne. Lidt i tvivl om. Skal vi bare tilløbe, eller? Ja, fordi vi kører ind i noget her, hvad sker der? Ja, lad os lige prøve at gøre sådan her. Jeg føler ikke, den er så fed, som man skulle tro. Er den her sten, der? Ja, prøv at se her. Skal jeg bare se, hvor vi kører hen? Så summer det mig. Okay, hele min skærm er ved at fryse til. Jeg er ved at dø af kulde, eller hvad sker der, mand? Jeg kan ikke se, hvad det er, vi skal gøre mere. Okay, jeg ved ikke, hvad det er, jeg kører i her, men jeg føler lidt, jeg er nødt til at gøre sådan her. Altså, ser også koldt ud, bare rundt i sådan en vindjakke herude. Men prøv at se, vi kan køre den her vej, ja? Sådan. Yes, mand. Det er genialt, det her. Jeg ved ikke lidt, hvad sker der. Godt være, det ikke er så god idé, det her. Føler den freaking god idé. Jeg ved ikke, hvad der er herovre. Jeg ved ikke, de skal bruge det her. Nu lægger vi lige alt sneen derovre. Og det skal de bruge. Okay, super. This is the life. Jeg ved ikke, hvad jeg kører ind i der. Jeg bliver ved med at køre ind i et eller andet. Jeg tror bare, jeg skal gunne den. Yes, vi skal bare gunne den. Sådan her. Vi kører bare på. Yes. Jeg føler, at lawnmowing simulator var lidt mere clean. Jeg er ingen af hvad der kører ind i hele tiden her, men... Og lawnmowing simulator kunne man heller ikke dø. Hvorfor kan jeg dø af at slukke skovl sne her? Virkelig lidt skørt. Nej, det er vigtigt at få ryddet hele vejen over til grillen, så de kan grille senere i dag. Kommer det helt sikkert til at skulle. Okay, vi skal også have ryddet under bordet der. Sådan der. Ja. Jeg er sikker på, at Mr. & Mrs. Smith sætter stor pris på mit arbejde. Der var bare at sige, værsgo. Lush. Men jeg er ikke sikker på, at jeg kommer til at være i live til at høste frugterne af mit arbejde her, fordi jeg føler lidt, min karakter er ved at dø. Altså, hvor meget har vi skovlet indtil videre? Okay, jeg skal hoppe 18. Okay, så gør vi lige om lidt. Det var baghaven. Vi har ryddet baghaven. Vigtigt sted at få ryddet, når man hyrer en til at rydde sne. Det er selvfølgelig baghaven. Dem vil alle gerne have ryddet, fordi de kommer til at være rigtig meget ude i baghaven om vinteren nemlig. Og så vil de gerne rydde den der, ved du hvad? Jeg tror ærligt talt, det går hurtigere, hvis jeg tager den her. Det her er godt. This is good. Vi har allerede ryddet en gang her. Genialt. Okay, det ved jeg ikke, hvad det betyder. Okay, jeg er blevet forkølet. Jeg har ikke noget tøj på. Okay, nu er vi blevet forkølet. Nu kan vi rent faktisk dø. Kan vi dø? Okay, jeg er lige godt for mig nu. De vil gerne have ryddet, så man kan komme ind og ud her. Kan man slå headbobbing fra? Det får de. Undskyld mig. Okay, vi har ryddet 81%. Det er næsten nok. 81%. Vi skal bare på 86%. Jeg skal bare lige have noget hostemedicin, så er vi gjort. Prøv lige at hoste lidt ind i dig selv, mand. Det er jo helt sindssygt, det der. Sådan. Vi skal bare have det væk. Nå, det er min temperatur, der stiger. Så først så faldt temperaturen, og nu stiger temperaturen. Hvad mangler vi her? Føler vi gjort? Er der noget udenfor, der skal ryddes? Nej. Er det her, der er problemerne? Fint, så rydder det her. Slap dig af, spil. Vi er på 84%. Vi mangler 1%. Inden jeg dør af hosteanfald her. God damn you. Okay, jeg vil bare gerne have den her top væk. Tror ikke, det er godt, det der? Vi skal på mere end 85%. Så er det bare derovre. Yes! Sådan, 86%. Den skal bare være på mere end 85%. Så er vi good. 2 stjerner. 150 kroner. Det er ikke nok. Jeg skal bruge mere af det. Okay. Inden jeg kaster op og dør eller andet her, så tror jeg lige, vi tager hjem igen og ser, om vi kan få noget med medicin. Fordi ellers så dør jeg bare. Okay, nu ser vi dobbelt. Det er kun fedt, hvis man ser dobbelt op på penge. Så er det nederen. Oj. Vent, vi hjemme. Hold da, nu fint der. Yes. Ses. Hvor dejligt. Kan vi komme ind for at få varme her? Jeg vil her, inden jeg dør. Min feber stiger. Hvad skal jeg have for...
Hvad skal man have her? Power-ups. Ramme nudler. Pff, nu er jeg sindssyg. Hostesaft. Det tror jeg eddermame, vi skal have noget af, mand. Og sindssyg. Aspiriner. Feberpiller. Jeg tror eddermame også, vi skal bruge. Køre noget te, så varmer vi op hurtigt. Og en termodon, så vi kan have varm kaffe med. Skal jeg det her? Og håndcreme, tror jeg også. Ja, lad os købe noget håndcreme. Lad os købe noget kaffe også, så vi rent kan få noget kaffe. Så nogle af tingene er der allerede. Nogle af tingene er i mit first aid kit. Så first aid kit. Ja. Nå, det er min levering, der er kommet. Okay. Tak. Jeg er bare lige ved at dø her. Termodunk. Okay, super. Min termodunk er kommet direkte fra Wish. Genial. Hostesaft. Ja, tak. Du vil gerne have feberpiller. Ja, tak. Ah, så er den grøn. Nice. Lad os lige tage noget håndcreme på os. Ja, gælder hele dagen. Så er det fedt dagen, når vi er ved at slutte nu. Og hvor var mit kaffe hen? Var det herovre? Hot coffee. Ja. Kan jeg lave noget kaffe, eller? Jeg vil også lave te. Hvordan gør man det? Har jeg lige brugt en? Hvor er min termodunk hen? Og så er der kaffe i den her. Jeg drikker lige nu, eller? Jeg ved ikke. Lidt tvivl om, hvad der sker. Det er fint nok. Ja, lidt tvivl om, hvad der sker. Det er også fint nok. Det vil jeg ikke bruge for mere. Så nu er vi gjort. Det eneste, vi mangler nu, er noget mad, og så er vi klar til dagens stunt igen. Er den spillet? Prøv at fortælle mig. Power-ups. Og hvis jeg skal have noget mad, så skal jeg eddermame have en kage. Den bestiller vi lige et par stykker af med sammen. Nå, jeg bestiller en af gang. Fint nok. Sådan en kage. Og KFC. Skal vi også have. Chocolate cake you can find in your inventory. Så jeg tager på arbejde med en kaffe. Og bare en spand kylling. Nice. Det der vil vi lige have været. Og så Rosie O'Keefe's. Der tager vi op nu. Dem her er blevet anbefalet til af Mr. and Mrs. Smith, fordi jeg gjorde sådan et godt arbejde. Nice. Så det er deres naboer, vi bare kører op til nu. Genialt, mand. Jeg sidder fast. Okay, man kan... Call for roadside assistance. Yes. Okay, den kommer bare... Okay. Var den her vej? Tror du, den her vej? Så Mr. and Mrs. Smith har anbefalet mig til deres naboer. Det vil jeg gerne have. Så er jeg oppe og skovler der. Hvor mange? Skal også snart have nogle flere? Skal snart... Det er fint nok. Det er fint nok. Vi skal snart have nogle flere penge. Vi vil købe en federe skovl, mand. Længere fremme. Lige... hen. Bum. Ja, snitskålmand er ankommet. Det skal den gøre. Det er helt almindeligt, det der. Det er helt normalt. Så det her, det er Rosie O'Keefe's clearance. Okay, den tager vi. Okay, så skal I bare lige sige til mig, hvor jeres snitraktor holder henne. Har du ikke nogen snitraktor? Jeg var vant til, at der er en snitraktor, så vil jeg sætte pris på, at der var en snitraktor. Har I ikke nogen snitraktor? Alle de fede, der bor her, har altså en snitraktor. Det var bare at sige. Kan jeg så bare hente den, der holdt dernede? Det ved jeg ikke, om vi kan finde ud af med nu. Yes, jeg låner lige jeres snitraktor her. Undskyld mig. Det er jeg sikker på, at jeg har fået lov til. 100% sikker på, at det står i kontrakten. Jeg kunne også rydde det her. Jeg har ikke tænkt mig at gøre. Det betaler de mig ikke for. Så skal vi ikke gøre det. Bare rolig bil, jeg kommer og redder dig nu. Okay. Okay, jeg kan kun riste den. Super. I'm coming inside. Kan man sætte lys på den her? Jeg ved, om de har bestilt snikrydning midt om natten af en stor larmende traktor, men jeg er ligeglad. Jeg har tænkt mig at rydde det her. Så må det bære eller briste. Here we go, mand. Sådan der. Så bliver der ud med rødet. Det er 100p. Yes, søs, mand. Vi rydder lige det her også. Solen er ved at stoppe over det danske ganske land. Vi rydder stadig sne. Faktisk skal vi ikke rigtig noget videre. Jeg er ikke sikker på, at det altid er nemmest at bruge den her traktor. Jeg tror, det er bedst at bruge den anden vej her. Så her er rigtig godt, ikke også? Yes. Alt det her skal rødes. De betaler mig for ude der. Jeg er lidt vant til at finde $500 under sneen, så jeg bliver lidt skuffet, når jeg ikke gør det her. Sådan der. Yes, søs. Hvad er det, der sidder fast i det, altså? Er det bare fordi, den glider, eller hvad? Man skulle ikke tro det, men det her spiller faktisk en lille smule buggy. Jeg kan ikke forstå. Triple A-titel, mand. Okay, hvis vi lige lukker på den. Kan den åbne ud af? Nej, det kan den ikke. Vi lukker den. Gør det lidt nemmere for mig at røde, tror jeg. Fordi vi skal op på mere end 86%, ikke også? Godt se, hvis jeg skal have det der, så er vi nødt til lige at kunne komme til her. Like sådan den her. Ordentligt sygt. Jeg ved ikke, om det er meningen, jeg skal røde, så deres bil kan komme ud, eller hvad? For lige nu, den er bare stadig sned inde. Så virker det lidt omsonst, det her. Men det skal jeg ikke bestemme. Jeg føler, deres indkørsel er ryddet nu, ikke også? Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi glider på her, men jeg går ud fra, det er noget is eller sådan noget. Men det her, 100% ryddet nu. Okay, så skal vi rydde en lille sti den her vej. Det er fint nok. Der er den her helt perfekt, måske. Du skal ikke tage skovlen op igen. Gå ned. Sådan der. Nice. Føler bare, vi skal køre langsommere, måske. Ah, yes. Hvad sidder vi nu fast i? Okay, så skal vi bare rydde baghaven, fordi alle folk betaler for at få ryddet deres baghaver for sne om vinteren. Det er klart. Det kan jeg sagtens se. Masser af fornuft i det. Sådan, så rydder vi lige, så de kan komme ud af døren her. Nice. Sådan. Føler lidt, jeg sneer dem inden, og det er ikke rigtig bidrager, men bedre end ikke at kunne komme ud, ikke også? Sådan der. Yes. Som man siger. Jeg tror, vi er nødt til at tage resten med Mr. Hand her. Fordi det begynder at være en lille smule svært at få alt det her. Så vi tager den her, og så skovler vi bare. Og jeg er lige godt for nu, men jeg kan se op i højre hjørne, hvor meget sne jeg har fået skovlet. Vi er på 83,8% lige nu. Den her så kommer på 84. Yes. 84,2. Det er faktisk tæt på nu. Jeg tror, her mangler... Nej, det gjorde vi ved med mig. Okay, den her mangler vi lidt. Sådan her. 85! 85,1, og det betyder, at vi kan gøre sådan her. Okay, jeg tror, hvis du kommer over de 85, kommer op på sådan 100, så får flere stjerner. Men jeg ved ikke helt, om de, altså, giver de så drikkepenge, eller hvad? Ah, no, vi har gjort det. Så I må gerne anbefale os til jeres venner. Fedt vindue. I må meget gerne anbefale os til jeres venner. Thank you. Skulle jeg have ryddet det her også? Min fejl. Skal vi bare finde ud af, hvordan vi kommer hjem? Roadside assistant. Okay. Der var den. Bakker vi. Og så er det fremad. Honey, I'm home. Nice.
Den næste and scraper on wheels, den kan vi faktisk godt købe nu. Den kan fjerne dobbelt så meget som den her. Så den tager vi lige. Og hvis du godt kunne tænke dig at se mig fortsætte serien, så skal det være med til stadig venter, ikke også? Så skal du lige trykke på like-knappen nedenunder og smid en kommentar og fortæl mig, hvad du synes. Og uanset hvad, så skal du ikke dytte af mig. Og så ses vi bare i den næste video.